Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave GTA-video. Damn, Daniel. Og så skal vi bare vente. Jeg skal sige, at jeg er lige logget på. Se, allerede her starter skud med en fed bil. Se, så tager vi den. Hygger os lidt med den. Se, hvad vi så gør. Hvor min ven henne. Se, så tager vi lige hen til ham. Ding, hvor ligger han hen? Han er helt deroppe. Skal vi lige fjerne deres lortemusik. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Skal sige, jeg bare deluxe til at køre bil. Yo, fuck the police. Og det skal siges før, at jeg loggede af, og så loggede på igen. Ikke? Så spilte jeg, og så kan du skal lige ud her. Skal vi lige herind. Skal vi se om hans far. Hvor er min ven? Se, han er der. Vent. Nej, player mode. Skal vi lige ryge lidt? Skal vi lige skrive til ham? Og I, og så der, G-A-N-G, og så oh my god. Skal vi lige klikke om dernede? Fanden kan jeg ikke løbe? Altså. Han var lige ved at stjæle hans bil, så i det. Oh my freaking god. I hate that guy right there. Bam. Så døde han. Igen. Og det skal siges, at jeg hader den dreng så meget. Så ikke i virkeligheden, vi er jo venner. Men i GTA, så ja. Selvfølgelig hader jeg ham.
man. Hvem er klar? Test af. Njau, sejk. Nej. Fuck dig også. Hvorfor? Hvad? What? Hvad laver han? That little set it up a bitch. Yo man, kom her man. Yo man. Hvad laver du, little asshole, Nico? Okay, vent og se. Jeg skal bare lige have guns. Jeg har ikke så mange patroner. So, I want guns, but I don't have motherfucking guns. Of course, I have guns, but not so many. So, that's really a fucking problem. Damn, nigga. Did you see that? Holy moly, brother. Fuck the police, I'm not from the stress. Fuck Hamas, man. Han er så god. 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 Dab. Oh shit, bro. Damn, Daniel. Så går vi lige herop lidt. Er der mulighed for at gemme sig? Ham der, han er min. Jeg er lige klar, han er min. I wanna kill her. Because I hate her. Then you will fuck with me, I will fuck with you back. Fuck you, Nico. Yo, Nico, come here. Give me your fucking car. And go from my fucking face. Og jeg glemte at sige til jer, Monkey Sai, han er også min ven. Skal vi se, hvor han er, ham der Monkey Sai, fordi han er jo en monkey. Hvorfor fuck er han leftet? Ej, så er det jo ikke sjovt længere. Hvad fanden? Why the fuck are you efter me? What? I give you a question. I will have a svar. So why the heck? Hella setup. Yeah, heist. Hvad er det? Ka-ching. This session, hvor fuck bliver jeg så inviteret til den jo? Tænk jer om, Nico. My nigga have a beat, my nigga. Yeah, my nigga, my motherfucking nigga.
Then Hajia, my dad is really on the trigger. I'm playing the saddle, blow my nigga. Yeah, my nigga. Yeah, my nigga, my motherfucking nigga. Se, så lagde man skulle lige kamera ordentligt. JB. Man kan høre i her. Det hele, det var bountier. Hvor er det hen? Shit. Stay there. Stay. I want your car. Because it's so beautiful, so why not take it and go. Mal, hvor jeg er meget sejr. I'm so sorry, hon, but I want your car, and you know. Det går ned, når jeg er her. Ja, det går ned. Er det ham? Okay. Han skrev til mig, du fucker med den forkerte mand. Du er død. Hvem er død her? Skal lige svare ham. Send ham, bitch. No. Ja, den er sgu god med dig. Er det dig? Op i hovedet. Og så den der. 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 Kan I se, hvad man... Bare det der lille skud, som jeg gav ham i går. Det gav mig 14 kroner. Eller 14 faktisk dollars. Ved I, hvor mange penge det er? When I got them soda. Nå, men jeg vil sige tusind tak for at I så med. Husk at like og subscribe. Og så ses vi i min næste video.